Gennem en 1-0 sejr her i Næstved. 90 minutter, hvor der blev kæmpet på fuld smadder og en god energi for drengene af. Er det en glad cheftræner, I har nu? Jeg er meget. Jeg synes, vi i dag viser det hold, vi nu engang er. Med både vi har et par stykker ud med skade, der er nogle nye, der stepper op og ind, kan man sige, i startopstillingen. Og så synes jeg, vi løser første halvleg helt suverænt. Holder Næstved fuldstændig nede på nul chancer. Laver et rigtig fint mål. Vi spiller det, vi rigtig gerne vil i første halvleg på en meget vanskelig bane. Anden halvleg blev kriget lidt hjem, fordi der kommer nogle skift, som ikke var planlagt. Og vi allerede efter en time jo har skiftet, eller lavet de byt, vi må. Alligevel så har vi jo den største chance, at skal lukke kampen til 2-0 kort ind i anden halvleg, der er en 2-0 alene igennem. Så jeg synes, det er fuldt fortjent, men det viser også, at vi også kan krige en kamp hjem. Og et clean sheet her til aften, det er vel også noget, som kan bygges videre på en solid forsvars. Ja, klart. Det er jo det første i sæsonen, så det betyder altid noget. Og i dag er det også med en ny keeper, men vi er jo fuldstændig trygge ved Ejs, som jo var en kæmpe faktor til, at vi røg op fra en division i hans slutspilskampe, hvor han gjorde det helt suverænt. Så i dag viser vi bare, at vi har en bred og en stærk trup, og viser også, at 93 skal også krige en kamp hjem, når der er brug for det. Tak.